I den her video vil jeg vise dig nogle forskellige poletter. De kan bruges til skabe, de kan bruges som industriel design, de kan også bruges som en erstatning for penge til jeres event. Jeg vil starte med at fortælle om metalpoletter. Jeg kommer fra en familie, der har leveret metalpoletter siden 1886. Vi laver mange forskellige typer. Vi kan lave dem i størrelser, der passer til jeres skabe, til jeres behov. Uanset om det er noget, der skal passe i en automat, eller om det er noget, der er en souvenir. Eksempelvis lavede vi en replika for en kunde, der havde fundet en gammel mønt. Vi kan også levere det med jeres logo i farver. Vi kan også sprøjtestøbe dem, så I får lige præcis de 3D-effekter, I gerne vil have indover. Vi har også mulighed for at levere det i ren messing. Vi har endda mulighed for at sprøjtelakere metallet, så I kan få jeres egne Pantone-farver på. Sidst, men ikke mindst, så har vi også mulighed for at lave specielle finish på jeres mønter.